Spilleren, der står over til højre, illustrerer, at han vil løbe imod Johannes. Johannes kommer løbende med bolden og spiller den ud til Louise, hvor han så kan løbe igennem hullet og bruge hende. Nu vil vi så gerne vise, hvordan man laver et overlap. Jeg trækker noget her og spiller den ud der, og jeg trækker igennem og spiller igen. Det er sådan en overlap. Hvis nu forestiller os det her, det er en indendørshal og en indendørs fodboldbane, så skal vi prøve at vise, hvordan man spiller futsal, eller grundreglerne i futsal. Det er så en futsalbold, og der er forskel på den i forhold til normal fodbold, fordi når man kaster ned i gulv, så hopper den ikke lige så meget, og det tvinger spillet til at blive mere lavt. Ja, nu vil vi lige prøve at forklare grundprincipperne i futsalfodbold. Det spilles på en indendørsbane, og der er 5 spillere, altså 5 gange 2 på banen ad gangen. Hvert hold må maks have 3 udskifter hver, og målmanden han må tage den op i hænder, og hvis nu der er målkast, så skal han trille den ud. Målmanden han må maks have den i 4 sekunder for egen banehalvdel, og målmanden må gerne gå med over midten selvfølgelig. Det spilles uden bander, og der er indkast med, som tages som indspark i stedet for.